Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver knaphuller på de lidt mindre faffmaskiner, som har muligheden for at lave fuldautomatisk knaphul. Det vil sige, at knaphullet bliver lavet i én arbejdsgang. Og den her maskine, jeg sidder med her, er en Passport 3.0. Det kunne også være en smartere 260, 160. Der er flere af maskinerne, der har den samme knaphulsfunktion. Det gælder også Husqvarna, Emerald for eksempel. Så denne her funktion gælder ret mange maskiner. Og det første er at finde knaphulsfoden. Det kan nogle gange være lidt en udfordring, både hvordan den ser ud og hvor den gemmer sig. Og her ligger den altså om i det hemmelige rum heromme bagved. Og det er denne her hvide trykfod. Og den hedder 5B. Og det kommer frem, når vi vælger knaphullet på denne her maskine. Når jeg har valgt knaphullet, så kan jeg trykke på informationsknappen, og så står der her 5B. Og det vigtige, man skal hæfte sig ved, det er, at det femtal skal vende, så man kan læse tallet rigtigt. Fordi det kan godt være svært at finde ud af, skal det nu vende på den ene eller den anden måde. Men femtallet skal man kunne læse rigtigt, så vender trykfoden også rigtigt. Så jeg trykker min snap-on trykfod her af, den almindelige trykfod. Væk med dig. Så skal vi have overtransportøren taget fra, og det gør jeg ved at trykke ned. Og så glider overtransportøren væk. Den har vi ikke brug for på sådan en lille transportområde. Så monterer jeg så knaphulsfoden her, og jeg kan løfte min trykfod endnu højere op, hvis man har svært ved at komme ind under. Se, det er lige en sådan her. Ind under med trykfoden, og så sænker jeg så trykfoden ned oveni. Sådan. Men vi skal jo have lavet et knaphul, der skal passe til en knap. Og jeg har denne her knap, som skal monteres ind i trykfoden. Og det gør jeg ved at skubbe på denne her bagerste pæl, og så kan jeg lægge knappen ind i knaphulsfoden. Sådan der. Så fik vi knappen placeret, så knaphullet får størrelsen, der passer til den knap, der sidder i trykfoden. Og når vi så har monteret trykfoden, så er det vigtigt at huske at trække denne her lille knaphulsarm ned, der sidder herinde bagved. Den hvide felt, den trækker jeg lige ned, og den skal gå ned bag ved den forreste pæl her. Sådan der. En anden god ting, når man syr knaphuller, det er at huske at sænke for trådspændingen, fordi knaphullet skal flyde ud på retsiden. Så jeg sætter lige min trådspænding ned på 3 her. Og så skal vi placere knaphullet, og så er vi klar til at sy vores knaphul. Og den kører det simpelthen i én arbejdsgang. Transen kommer altså, når vi har størrelsen, vi havde vi der. Og så kommer igen larven baglæns. Så hele knaphullet bliver lavet i én arbejdsgang. Så jeg skal bare koncentrere mig om at holde mit stof lige her. Så laver den hele knaphullet på en gang. Den hæfter selv, og den afslutter selv. Lige på denne her maskine har vi mulighed for at klippe tråden over. Sådan der. Og så løfter vi trykfoden ud, og vi har et rigtig fint knaphul. Og de bliver denne her størrelse. Det næste får samme størrelse, fordi knappen stadigvæk sidder i trykfoden. Og så har vi lige afsluttende, at man selvfølgelig skal have stanset sådan et knaphul ud. Og det gør jeg her med sådan et Clover knaphulsstansejern. Og det giver et rigtig fint snit ned i knaphullet. Så prøver vi lige at låne knappen her for at se, om den kan gå igennem. Og sørme jo, det passer rigtig fint. Så med de her små fif, så er det altså ingen sag at lave knaphuller på din symaskine.